Det betyder, at jeg kan se noget bedre. Det betyder rigtig meget. Eller havde jeg ikke fået det gjort. Blå Kors Danmark har jo det her samarbejde med Louis Nielsen, fordi vi har en masse brugere, som kan have svært ved at komme til synstest og svært ved at få råd til at få et par briller. Så det er sådan en lidt særlig aften. Det er kun den her gruppe af vores borgere, der er i butikken i dag. For dem betyder det rigtig meget. Og de så samtidig også får et par gratis briller. Vi gør det her, fordi at vi i Louis Nielsen går højt op i danskernes øjensundhed og det gode syn. Og også fordi, at vi kan hjælpe nogle af dem, der måske allermest har brug for lidt hjælp i dagligdagen. Med OCT-scanning, der kan vi komme dybere ned i øjets lag og se tidligere tegn på øjenforandringer og øjensygdomme. Så det kan give i hvert fald for borgerne, der har været inde i dag, en rigtig god tryghed, at deres syn egentlig er, som det skal være. Og måske, at de bare kan slippe med en god brille. Der tog det nok, at jeg har haft hovedpine nogle gange også. Vi har læst for meget, når det nu er synet, det er ikke alt med. At der ikke er andre årsager til hovedpinen. Det er jeg rigtig glad for. Tror du ikke bare, det er den der? Skal vi tage den her? Ja. Jamen nu skal vi have lavet alle de her briller, så skal vi ud og aflevere dem ved Blå Kors, og de kan se klart igen.